Her i dag, der vil jeg så godt vise min nye hardballs, og ja, vi starter med min Glock. Ja, se, det er en meget lækker pistol. Den er fed, den skyder dejligt. Så har vi en Ingram Mag 11 gas. Jeg var råd til at købe Higdetils blåbærgas eller Walter gas. Og så vil jeg godt vise jer, hvordan de skyder. Starter lige med at gøre sådan der. Starter med Ingram. Sådan der, så skal jeg lige have mærket i. Sådan der. Så starter vi med den. Så fuld automatisk. Sådan der. Og så har vi min Glock. Ja, fed. Tager den lige hurtigt på semi. Skal lige sætte den der. Ups. Så. En pise her. Starter vi på semi. Fylder automatisk. Det var så min video om mine 2 hardballs. Ses!